Jens Martin Gammelby, i starten ugen her blev det offentliggjort, at du skifter til Silkeborg til vinter. Først og fremmest skal vi lige uddybe lidt, hvorfor skulle du tilbage til Silkeborg? Ja, jeg synes timingen var rigtig i forhold til, hvor jeg er i min karriere nu. Så synes jeg, det passer godt at vende tilbage. Og så er jeg jo fulgt med på afstand, hvordan der bliver spillet fodbold, og det synes jeg også passer mig godt. Så derfor bliver det nu. Ja, og hvad har du set fra afstand, skulle jeg til at sige? I mellemtiden har der været det europæiske fodbold, europæiske gruppespil og nogle bronzemedaljer. Hvad har du set det sådan resultater og spilmæssigt? Ja, spilmæssigt har det været fascinerende fodbold, og resultatmæssigt har det været over forventning, kan man vist godt sige. Det har været godt, og det har set solidt og godt ud i nogle år nu, og derfor er det også spændende at komme tilbage på det her tidspunkt. Ja, og hvad er dine ambitioner? Hvad håber du at kunne opnå med Silkeborg i fremtiden? Jeg håber at opnå store resultater. Jeg håber at bygge en masse på, både på og uden for banen. Jeg tager noget erfaring med fra tidligere klubber. Jeg har spillet en del i Brøndby og nogle gange i udlandet nu, så det tager jeg med ind. Og her til sidst, fansene på Jysk Park, er det nogen, du ser frem til at hilse på igen? Ja, helt sikkert. Dem har jeg savnet. Det er klart, det føles lidt som at vende hjem på en eller anden måde. Det var her, jeg fik min fodboldopdragelse, og sidst sluttede jeg virkelig, virkelig godt af, inden jeg forlod klubben, så det håber jeg selvfølgelig igen.